Før vi starter den her video, skal jeg lige tænde den her pind. Og jeg hedder Red Bull, men det er gratis. Fredag kommer min nye single, Jalla Smileys, featuring Lil Patty. Det er mumble rap, vi prøver lige at lave det der bare for sjov skyld, ikke? Her er en lille teaser. Så den ligger hjerte og smileys, og vi boller med Billie Eilish! Der er ikke noget fisk med Ben & Jerry's. Der er ikke noget fisk med Ben & Jerry's. Der er ikke noget fisk med Ben & Jerry's. Der er ikke noget fisk med Ben & Jerry's. Hvornår kan I høre den her fede sang, Lil Patty? På fredag den 16. september. Der kommer den ud! Hey! Woo! Jeg ser det her igen. Og igen. På fredag? Ja, på fredag. På alle streamingtjenester, på Spotify, Apple Music, alt sammen. YouTube Music, det hele. Subscribe til min musikkanal. Yeah. I dag så kommer Asbjørn og Patrick tilbage, allerede i dag. Og så i morgen får vi også filmet. Så det er vigtigt, så det er et græs. Og så det her græs til høsten. Det her græs til høsten. Vi kan faktisk godt spise græs. Jeg vil høre. Se, de kommer. De elsker os. Herovre. Ja. Se, hvor meget de gør mig op på det der. Chicken salsa, uden salsa. Den grå, helt grå der. Ja. Den chicken salsa, uden salsa. Og der er sikkert Gerard. Nej, jeg tror, det er smøg. Nej, det er sikkert Gerard. Han stjæler altid bolden. Der er Sara. Nej, er det Sara? Nej, det er smøg. Ja, det er Sara, den så anden sorte der. Mm. Og den hvide der, det er Lotte. Kan du se den største røde, hvor den har et helt rødt hoved, og så du ved, kroppen er lidt mindre rød. Mm. Det klarer mig. Men det, ved, de andre røde, du ved, det er de nyeste. Nej, det er Sara. Det er smøg. Pjuske. Patrick har ikke smagt den her endnu. Han skal smage de andre nye, men ikke den der. Kom. Ja. Super. Monster Nitro Super Dry. Mm. Skal jeg se, hvad han siger, hvad han synes om den. Oha. Det er sådan en toxic relationship smager, Patrick. Meget behagelig. Ja. Er den god? Meget behagelig smag. Ja, det er lækker. God, ja. Fucking god. Vi skal lige se den igen. Hey. Nå, mig og Patrick er ude at gå. Men ved du, hvem vi har fundet? Asbjørn! Hey. Wild Pokémon! Hey. Hey. Wild Pokémon! Hey. Så, vi skal ud. Asbjørn elsker dyr, så han skal give mad til mine høns. Er ikke dejligt? Lige over os til dem, Asbjørn. De kommer. De er lige alle sammen, der er næsten alle sammen sluppet ud. Godt, min mor har sat hegn til. Husk lunge. Ja, præcis. Jeg magter ikke. Det er min mor forberedt, hvis de gør det igen. De er frække, de her høns her. Mm. Er det dejligt? Er det dejligt? Ja. Hey, kan I komme her? De skal i hvert fald. Det er fordi, de kan se dig før, Asbjørn, så det er mere det. Mm. Det skal de vende sig til. De vender sig til det, sådan det. Bare kast over til dem. Så kan de lide dig lige pludselig. Se, her. Der kommer hun kommer over her. Forsigtig.
hvor det kommer til gården, så det tør jeg faktisk ikke. Ja. Hvis du den her video, vi finder en anden video her imens, ikke? Se mig i næste video spise. It's meget specielt min for mig. Like og subscribe.